Velkommen til 10. klasse. En magisk oplevelse skal blive din for evigt. Her på Designskolen har vi skide mange spændende bøger. Vores bibliotek består af hundredvis af, i hvert fald et par stykker, af sådan bøger, første klasses litteratur, og vi lærer pisse meget. Hvordan synes du så, at dit ophold her på Designskolen for 10. klasse har været? Ja, jeg synes simpelthen, at mit ophold her, det er satan med. Her på Designskolen, der laver man ikke andet end design. Hele dagen. Man designer bare alt, hvad der er designet. Vi har rigtig gode faciliteter på vores skole, hvilket gør dit ophold i vores 10. klasse til et exceptionelt. Vores skole er højkvalitetsplastik, og så som vi tit har smurt med sådan noget olie, så man kan snurre herrehårdt rundt på dem. Hvordan synes du, lærernes indsats i 10. klassen er? De lærere, de kommer bare her, og så hjælper de os bare med alt her i timerne. Og altså, hvis læreren ikke har hjulpet mig med min indsats, så har jeg sandsynligt ligget med bundkarakter nu. Men nu har jeg det bare sådan 20 gange bedre med mig selv, fordi jeg kan gå rundt og score de helt store karakterer, ikke? Vi har en del sådan pæne uger, som det deroppe. Det har mange visere. Vi har en sekundviser, den røde her. Så har vi sådan en minutviser, og man skulle næsten ikke tro det, men vi har endda en anden viser, tredje ting. Fordi det har vi penge til. Hvordan synes du, at atmosfæren på den her skole hjælper dig i skolearbejdet i 10. klasse? Vores kridt er godt lidt udformet, så du kan skrive rigtig mange gode ting med det, uden at man bliver tør for det. Og det er også derfor, vi har de bedste lærere i hele landet til at holde kridtet og sådan noget, og til at tegne med det, fordi de er kloge og sådan noget.